Rykker du lidt i det? Du skal bare holde ved det, ikke? Flot. Okay, det er den bedste. Det er smart, man har fundet den her. Ja, en symaskine. Hvad er det? Se, så skal du tage nålen ud. Men prøv at se. Den kan du lægge derovre på bordet, ja. Ja, den er flot. Melanie kan ikke lige blive forstyrret lige nu, fordi hun syr. Nej. Så fortsætter du bare. Og du rykker ikke i stoffet, du holder det bare. Prøv at tage hånden lidt længere, lidt tættere på, og så bare hold det. Det er sådan her. Ja. Kan man gemme det? Ja. Kan man gøre det? Ja, prøv lige at vente. Prøv at komme med den. Hvad laver du overhovedet, bedstemor? Ej, Det gør ikke noget. men prøv lige at vente lidt. Optager du det? Ja, det gør jeg da. Det skal da være sådan, at din mor kan se, hvor dygtig du er. Du virkelig selv har syet. Og hvad er det så med den der? At man skal Se, holde. ja, prøv at se. Du tager lige og skubber det sådan lige lidt. Sådan der, så det ligger lige oven på hinanden. Det er lidt svært. Jeg er ikke inde på internet. Og prøv at se. Sådan. Det skal være lige derud for. Jeg prøver at skyde. Syr du? Ja, fint. Så stopper jeg lige. Flot. Ej, man skulle tro, du havde syet i mange år. Hvad? Ups. Se. Ja, sådan. Fint. Sådan, så skal du lige have saksen. Og så holder du den lige op og ryster den, så vi kan se, hvor flot den er. Den her vej. Kan du ryste den? Sådan. Hvad? Ja.